Her i sidste del, der kigger vi lidt nærmere på nogle prospects på den offensive linje, der er overvurderet eller undervurderet. Og Henrik, jeg ved, du vil gerne starte indvendigt på linjen. Jamen, jeg tager som undervurderet, der har jeg taget fra Colorado State Center, Western Richburg, som vi var inde på her i anden del. Og man kan faktisk godt stille spørgsmålstegn ved, hvor undervurderet han efterhånden er. Grunden til, at jeg har taget ham, og jeg vil også sige, Jonathan, du sagde i del 2, at vi alle sammen har ham som den øverst rangerede center. Det har jeg ikke. Men jeg har ham som min nummer 2 center, og jeg kan godt se ham blive den første, jeg kan bare nemt se ham blive den første valgte center, og et første rundevalg, fordi at han er meget, meget atletisk. Han er en bedre passprotector end alle andre center i den her klasse. Til gengæld, så mangler han også noget styrke i runblocking, og i øvrigt også i passprotection i forhold til simpelthen og pistolene der, hvor han nogle gange står, sådan at han ikke bliver rykket tilbage mod, altså ind i lommen mod quarterbacken. Men jeg kan godt se, som sagt, at han bliver valgt. Han er meget atletisk, der er meget at arbejde med. Han er, sådan en lille sidehistorie, som person, der er han født på en, givetvis ikke født på en gård, men han er vokset op på en gård, og har siden han gik i børnehaven nærmest, skulle op klokken øv om morgenen for at fodre dyr og sådan nogle ting. Og det er bare sådan nogle små detaljer, kan man også kalde dem, som general manager, som head coaches og det eller andet, de sætter pris på, fordi han kan altså finde ud af, og han er disciplinær nok til at blive en troværdig spiller. Altså, Jonathan, du snakkede i en anden podcast om det her med troværdighed hos spilleren, jeg tror det var hos receiverne, det er også lige meget. Richburg, han er den type, som man kan stole på som træner. Han leverer varen, han møder op hver dag, han arbejder benhårdt, og så som sagt er der altså meget at arbejde med. Jeg ved ikke, om man kan kalde ham undervurderet mere, men hvis man ikke tror, hvis man er stensikker på, at han ikke går i første runde, så vil jeg alligevel kalde ham undervurderet, for det kan jeg faktisk godt se ske. Ja. Helt enig, og man kan i hvert fald, hvis ikke han er undervurderet længere, så kan man i hvert fald sige, at han i rigtig, rigtig lang tid, og til dels stadigvæk er lidt overset. Mm. At der simpelthen, altså, fordi at han er et small school prospect, så er der ganske enkelt bare ikke nok, der kender ham ordentligt. De har hørt hans navn, men som ikke har lavet hjemmearbejdet så meget på ham, og det er derfor, man først nu, eller den seneste måneds tid, ser, at han bliver hypet op til at være et potentielt første runde til løn. Hvis jeg skal tage en over det, så er det sjovt nok også en fra en small school. Joel Bitonio er også en spiller, der her sidst i draftprocessen er steget rigtig, rigtig mange, eller rigtig, rigtig meget rigtig mange steder, og bliver hypet op til. Nogen har jeg set, siger, at han kan ryge helt ind i slutningen af første runde. Det kan jeg bare ikke se. Jeg kan skide godt lide ham. Han har uden tvivl størrelsen, ligner af kropsbygningen en rigtig, rigtig god guard. Han er atletisk nok til, at han ville kunne spille tackle, og den kombination kan jeg godt forstå, at der er mange, som synes er rigtig, rigtig spændende. Men for mig at se, så minder han mig bare rigtig meget om noget jeg tidligere har set fra small school left tackle, som senere skulle rykke ind til guard. Og dem jeg tænker på, det har været nogen, som jeg har arrangeret til fjerde runde. Og det er der omkring også, jeg ville have en Joel Bitonio. Ikke fordi, at jeg har så mange ting imod ham, men fordi, at jeg ganske enkelt har svært ved at se hans ideelle position. Og det er ikke fordi, at jeg ser ham som en alsidig spiller som sådan. Det er fordi, at jeg ganske enkelt ikke mener, at han har længden, den rigtige kropsbygning til at være tackle, hvor han til gengæld er spillestil, synes jeg, ser ud til at være det bedste fit. Han har ikke styrken, han er ikke god nok rope grader for mig til, at jeg ville kunne se ham som en andet end en middelmådig guard. Der rykker vi fra, at det i stedet for at være alsidig til, at jeg synes, at han skal kaldes en tweener. Og jeg synes, at der er en meget, meget reel risiko for, at han er et career backup prospect, hvilket slet ikke er noget, jeg vil tage i anden runde eller første runde, som der bliver snakket om. Altså, jeg vil sige, noget af det, jeg bemærker i ved Bitonio,
det er, ja, og det er muligt, det har været per design, men der er jo, jeg kan huske, det er Daniel Jeremiah, der flere gange har nævnt det her med, at scouts, de har sådan en ting, der hedder OTG, OTG, on the ground. Hvor meget er de her prospects på jorden? Ja, han bliver skubbet på grunden. Jamen, han bliver skubbet til jorden, og han kaster sig ind i modstanderne, i stedet for nødvendigvis altid at blokere dem. Så går han ned, jamen, så er der noget chop block, så altså, det irriterer mig at se. Og det var også en af de ting, som jeg havde sådan negativt med ham, som jeg snakkede om i den første del, at hvordan reagerer han lige så snart han kommer ud i second level. Per design, så har de kommet rimelig meget ud i second level, men jeg synes bare ikke, det ser særlig struktureret ud, det han foretager sig. Jeg synes rigtig, rigtig ofte, at han på en eller anden måde stadig er en del af spillet, men han tager sig selv lidt ud af spillet, at han ikke er vigtig for spillets udvikling længere. Og på den måde, der synes jeg, at han mangler noget awareness, som jeg også ville være bekymret for som guard, lige så snart, at han skulle tage noget i second level. Jeg synes bare, at der er for mange huller i hans gametape. Og for mange ting, hvor jeg ville være bekymret for at sige, okay, du har det her til at spille tackle, men til gengæld mangler du det der. Og det samme, det kan jeg sige med ham som guard også. Så jeg kan bare ikke se, hvor han passer ind i NFL. Okay. Jeg lukker af her med de overundervurderede, med at tage Antonio Not So Tiny Richardson fra Tennessee. 6'6", 327 pund. Jeg tror faktisk næsten, han har tabt sig så. Han var jo en spiller, vi allerede sidste år begyndte at bide mærke i, Jonasson, da vi ved en fejl kom til at sidde og fokusere på ham i stedet for Dallas Thomas i et matchup mod South Carolina og Jadeveon Clowney, hvor Richardson håndterede sig selv på utrolig flot vis. Virkelig flot vis, desværre var hans game tape i år mod South Carolina ikke nær så flot. Lige præcis, og hvad det er, der gør, jo, der er nogle knæbekymringer til synlagene, der gør, at han måske er blevet skubbet lidt ned af boards, men altså, jeg kan se, CBS, de har arrangeret sådan slutningen af tredje runde, starten af fjerde runde, og det synes jeg er en voldsom overreaktion. Jeg har ham graded til 2B, og man kan diskutere, hvor han hører hjemme, om det er på right tackle i NFL, eller om han er en left tackle, og der er noget ustabilitet, man skal bekymre sig om, jo. Som der jo også er ved, altså, det siger jo sig selv, at altså, han garanterede sig så flot sidste år, og har så store problemer i år. Endda i et år, hvor Clowney jo har været langt fra så dominerende, som han var sidste år. Men altså, han er langt hen ad vejen et godt prospect, han spiller med et godt tyngdepunkt, han er sjældent på jorden, som jeg snakkede om før, han har god størrelse, han er en god runblocker, bruger sin arme, sin hænder ganske fint, bevæger sig anstændigt. Han er ikke en super atlet, men han kan godt bevæge sig og ser spil udvikle sig sådan nogen anstændigt over middel, vil jeg sige, men ikke på niveau med en Jake Matthews, Zach Martin, som jeg også selv har graded højt på det punkt. Men altså, jeg synes hans potentiale er jo uomtvisteligt, og selvom der er noget downside, så synes jeg som minimum, han ligner en fin right tackle, og det den chance, er jeg selv villig til at tage i midten af anden runde. Jeg synes, at Richardson er et fremragende eksempel på det, vi snakker om i anden segment med de her. Altså, der er en grund til, at spillere ikke bliver rangeret som den absolute top. Og der er Richardson, fordi han er ustabil. Altså, nogle gange, der ser det ud, som om han er altså simpelthen overmatcher. Hvor andre gange, der er han stort set umuligt at komme forbi. Og den der ustabilitet, den gør bare, at jamen, det har top-down ikke på samme måde. Men han er så ofte på sit topniveau, at jeg er fuldstændig på linje med dig, Peter, at jeg kan slet ikke se ham falde. Hvor du sagde, tredje runde eller noget næsten? Tredje, fjerde runde. Ja, det synes jeg er helt væk, altså fordi han... Når han er på sit topniveau, og det er han altså relativt ofte, så viser han bare, hvor god han egentlig kan blive. Ja, fuldstændig. Altså, vi skal heller ikke glemme, at han er en underclassman. Han er en af de unge spillere også. Han kunne godt have brugt et år mere i college.
hvis vi havde set ham spille op til, til hans topniveau over en hel sæson, jeg sagde det også i en tidligere podcast, så var jeg slet ikke i tvivl om, at, at han ville have game tape til at kunne være top 15 prospect. Jeg er egentlig ikke så fokuseret på, om han skal være right tackle eller left tackle. Jeg synes rigeligt, han har potentialet til at være left tackle også. Problemet det er ganske enkelt, ja, stabiliteten, troværdigheden. Kan vi stole på, hvis nu man havde ham som blindside tackle på nuværende tidspunkt, ville man så ikke være lidt bekymret, fordi at han nogle gange tager nogle days off, så at sige, hvor han pludselig laver nogle ting, hvor du siger, okay, jeg ved sgu, at du kan gøre det der bedre. Jeg har set dig spille med væsentligt bedre teknik, end det du gør der. Jeg har set dig vise, bruge din krop meget, meget bedre end på de situationer. Det var, men eksemplet det med South Carolina, det er glimrende, at han sidste år var rigeligt, vist rigeligt godt spil til, at jeg gik fra, at jeg overhovedet ikke havde set på ham inden den kamp, til at jeg sagde, okay, ham har jeg stensikkert i første runde til næste år. Til at i år, der lignede han lidt, så der er han ikke bedre game tape, end de spillere, vi kan finde i fjerde runde årets draft i South Carolina-kampen. Hvis han er på brættet bare i slutningen af anden runde, så er det lige før, jeg ville være ligeglad med, om jeg havde et nick på tackle eller ej, så synes jeg, han er rigelig værd at tage chancen på. Ja. Okay, så skal vi have nogle pandekager. Og jeg starter ud med Shontrell Henderson fra Miami, et mysterium af de store, kan man jo sige, apropos ustabilitet og utroværdighed. Så der er Henderson vel næsten det absolut primære eksempel i draften i år. Altså, han var jo et femstjerne prospect ud af high school for nogle år siden, og var jo, ved jeg, Ohio State var jo ude efter ham. Det kan jeg tydeligt huske, at du var meget fokuseret på dengang, Jonathan. Ja, jeg ville gerne have ham. Jeg ville også gerne have Terrell Pryor, dengang han var på vej ind i college. Og oh, not so much. Det er lige sådan, mm-hmm. Film. Og ja, altså, han er jo et mysterium. Altså, han kan jo spille fabelagtigt. Han kan være dominerende i enkelte perioder. Men han kan være, er måske endda et totalt nutcase off the field. On the field også nogle gange. Og han har styrke, han er en fin runblocker, når han vil. Han er sådan set også en fin passprotector, det er slet ikke det. Når han er fokuseret og indstillet på at gøre det ordentligt, så ser det sgu meget godt ud. Og med sin størrelse, altså han er 6'7", 345 pund, det er jo gigantisk væsen. Altså, så er der jo ingen, der vil komme forbi ham, men det er bare for sjældent, man ser det ske. At han får sat det hele sammen, og derfor er han en spiller, der ikke finder succes på et hvilket som helst hold i NFL. Han kan sagtens finde det med den rette coaching. Et hold som Seahawks kunne være et fint bud, altså. Men hvornår skal man tage chancen på sådan et? Det er, altså, jeg kan sagtens se ham ind med at blive valgt tidligere end jeg vil gøre, men jeg vil sige, altså, er vi i fjerde runde, midten af fjerde runde, så synes jeg, chancen er værd at tage. Altså, det er tredje dagen, det er et sandt boomer bust prospect, og går det godt, så kan det blive et reelt seal i fjerde runde. Men jeg vil ikke tage ham i løbet af de første to dage af draften, og jeg kan sagtens se, at han bliver valgt tidligere end det. Nu kalder du ham selv et mysterie og et boomer bust prospect, og det er fuldstændig rigtigt, men altså, hvis han boomer, jamen, så er han, efter min mening, så er der slet ikke nogen tvivl om, at han er i den top 3, som vi snakkede om tidligere, med de tre bedste. Altså, han er så god, når han først er god. Man kan jo diskutere, hvem der har den største upside af ham og Robinson. Ja, det kan vi snakker om, at da han kom ud af high school, der var der reelt set nogle drafteksperter, der sagde, at hvis han var gået i draften i år direkte ud af high school, så var han i første runde til land. Ja. Selvfølgelig baseret på upside. Desværre så er hele hans college-karriere så bare
afsløret flere og flere negative sider ved ham, som gør, at han kommer til at falde langt i kræften. Men hans upside, det er der. Ja, og på, til trods for hans potentiale, han har simpelthen ikke spillet en hel kamp i sidste sæson for Miami, altså han blev skiftet ud og ind, fordi der netop ikke er den troværdighed omkring ham, som vi har snakket om med nogle af de andre spillere. Trænerne ved simpelthen ikke, om de kan stole på ham, og derfor så er han så blevet skiftet ud og ind, og ganske rigtigt, altså nogle gange, der laver han nogle ja, fejl, som man simpelthen bare ikke, altså, det kan simpelthen bare ikke ske, tænker man. Og andre gange, der er han så dominerende, så ja, det burde heller ikke kunne ske. Og det er, jamen det er ham i en nødskab. Ja. Okay. Henrik, hvad vil du omkring? Zach Martin fra Notre Dame, som er en af de her trænere, hvor skal han spille. Han har spillet, jeg kan ikke lige huske, 58 kampe fra start, mener jeg, Notre Dame på venstre tackle, og har været virkelig, virkelig dygtig. Han er for lav. Nu snakker vi om prototypen offensive tackle i NFL. Han er for lav, og han har for korte arme, og det her med korte arme, som du snakkede om, Jonathan, i første del, det kan altså være meget, meget afgørende. Til gengæld kan man også sige, at en spiller som Joe Thomas, der måske er den bedste venstre tackle overhovedet i NFL, han er også for korte arme, så det kan altså også gøre med en rigtig teknik. Zach Martin har en forrygende teknik. Han er en træners drøm i den forstand, at han er pålidelig, han er disciplinær, han er pligtopfyldende, han er selvtræner hele tiden, han, altså, jeg kan godt se Zach Martin gå rigtig godt, jeg kan endda se ham gå i top 10 i den her draft. Mit problem med ham er simpelthen bare, jeg kan ikke finde ud af, hvor han skal spille, fordi at en ting er, at han har været rigtig, rigtig dygtig som tackle i college, og i øvrigt mod nogle af de bedste pass rusher også i college, men han ligner for mig også en spiller, der kan blive en virkelig dominerende guard. Og jeg er slet ikke i tvivl om, at han har spilintellekt til også at spille center. Så hvor skal han bruge det? Jeg ved det simpelthen ikke. Og det er, jeg har det personligt sådan, at hvis jeg skal vælge et top 10 til den, eller for det der skulle bare et første runde valg, så kan jeg godt tænke mig at have en plan med dem. Og det vil jeg ikke umiddelbart have med Zach Martin, men jeg synes, han er en fuldstændig forrygende spiller. Altså, jeg har noteret i mine noter her, at han trods sine begrænsninger, det der snakker vi egentlig både størrelse og atletisk begrænset, så er han bare en get the job done type. Altså, han uanset hvad han gør, så gør han det bundsolidt, og derfor er jeg sådan set ikke i tvivl om, at han kan etablere sig på ydersiden i NFL. Det er bare et spørgsmål, om det er der, han bliver bedst. Men jeg tror han finder succes, uanset hvor han bliver baseret. Det har han arbejdsmoral til, så why not? Men jeg vil også gerne have en plan med ham, hvis jeg vælger ham. Selv mig, som var en af hans relativt store kritikere tidligere i processen, netop fordi, at som jeg også nævnte i den første del, at jeg går rigtig meget op i størrelse, når jeg vurderer offensive tackles. Og det har han ikke. Men selv mig må indrømme, at desto mere jeg ser med ham, desto mere imponeret bliver jeg også over, at det spil, han leverer på trods af sine begrænsninger. Og det gør også, at jeg, selvom jeg i starten sagde, at det var helt absurd, at han var arrangeret til første runde, så kan jeg sgu godt se det nu. Det er ikke ligesom Joel Betonio, hvor jeg siger, at han er en tweener, fordi at han hverken kan det ene eller det andet passer godt end der. Han mangler noget upside, men i virkeligheden så ville han kunne blive en solid starter på begge positioner. Ja, og som jeg lige nævnte tidligere, så hvis vi snakker vision, altså der er Zach Martin en af dem, jeg virkelig har gradet højt, fordi altså, jeg synes, han viser fremragende overblik, uanset hvad det er, han gør. Altså han lader sig ikke snyde af stunts og hvad forsvaret ellers kaster efter ham. Han tager den rigtige mand, uanset hvad spillet det er, og han har håndteret sig selv glimrende mod god modstand også i løbet af college. Jonsson? Til sidst har du hvem? Til sidst har jeg en spiller, som netop er faldet blandt andet på grund af vision, apropos det. Joanne James havde jeg det fuldstændig modsat af, end Zach Martin. I starten synes jeg, at han var undervurderet. Jeg havde set nogle kampe, hvor jeg synes, at han gjorde det virkelig, virkelig flot. Men desto mere jeg virkelig går i dybden med at sidde og se på ham, og jeg tror efterhånden, at han er den tackle i den her klasse, hvor jeg har set flest kampe,
hvor jeg udelukkende har fokuseret på ham. Og det er fordi, at han ikke nødvendigvis er et dårligt prospect, ikke nødvendigvis er et godt prospect, men fordi at han simpelthen er så svær for mig at finde ud af. Jeg kan sagtens se potentialet i ham, men mange af de negative ting, hvor jeg tænkte, okay, han er lidt ustabil på det her, der har jeg bare fundet ud af, at det er mange af de samme ting, der går igen. Jeg synes, at han har en tendens til, at han står overblikket, når han kommer lidt ned ad banen, når han skal være second level blocker. Bare komme ud af spillet, har haft sin mand, skal tage over med en ny. Jeg synes ikke, at han gør spillene helt færdige. Og så en ting, som han bliver ved med at falde af på, det er, hvis nu modstanderen, ikke nødvendigvis, hvis de går på ydersiden, eller hvis de går på indersiden, men hvis de viser en ting og gør noget andet, og vel at mærke kan gøre det på et NFL-niveau, så kan jeg bare ikke se, at han reagerer hurtigt nok til at få dem stoppet. Jeg synes, det er et problem, der kommer igen og igen og igen, og noget, som jeg så, han har problemer med gentagende gange i de tre seneste kampe, ja, hvor jeg sad og fulgte ham helt. Det var mod Missouri, Oregon og South Carolina. Det gør altså bare, at mange af de negative ting, hvor jeg tænkte, at han er ustabil, der vil jeg egentlig sige, at han konsekvent bare ikke er god nok nu til, at jeg vil kunne stole på ham, som starter i NFL. Men han har talentet til at blive meget, meget bedre. Det er sådan lidt det samme som Tiny Richardson, at nogle gange så kunne Tennessee, de spillede på samme hold, nogle gange kunne Tennessee have en fremragende O-line, andre gange så kunne de begge to sejle rundt. Desværre så synes jeg bare med James i modsætning til Tiny, at der er nogle ting, han har vist, at han bare ikke kan, hvor Tiny han viser, at han kan det hele, men gør det ustabilt. James han er lidt for... Jeg ved, jeg har ikke fundet ud af endnu, om det er fordi, at han ikke kan de ting, eller om det er fordi, at han rent mentalt bare er, groft sagt, lidt for doven, eller har lidt for mange mental lapses i sit spil. Så mister han også nogle gange balancen, gør sig selv, eller lægger sig selv ud i en situation, hvor han ganske enkelt bare kan miste balancen, og det udnytter de ender til. Ja, okay. Men med det så lad os lukke ned for den her gennemgang af de offensive linjemænd. Næste gang der retter vi blikket mod gruppen af pass rushers, hvor vi jo blandt andet skal omkring både Jadeveon Clowney og Khalil Mack. Tak for den her gang.